den lille model. Låget her. En gymnastikpose, den folder ud. Den hænger her ved væggen, stopper. Og kan tages af. Den kan tages på ryggen. Men den kan også justeres til at tages på skulderen. Hjemme har de nødvendige støttepunkter, der skal til på ryggen. Og så har vi brystbænde også. Polstret skulderstroppe. Jeg har en hank her. Hvis du åbner tasken, så har du også sådan en hank her. Vi har et rum i begge modeller. Så har vi i begge modeller også polstret lomme. Plus en nøglering, hvis du kan på. Det er ikke smart. Så kan du søge mange der i. Så har vi her et rum til penalhus. Og et mega stort madkøkken. Så du faktisk nærmest kan have en eller to madpakker her i. Spiller lige ind her i siden. Og den sidder pænt klar på Marinus. Den skal ikke længere ned og sidde. Marinus synes, den her ringlug er mega sej. Og det kan jeg godt forstå, fordi det er en mega ringlug, som er fri for alle de her skadeinstrukker. Den kan gå i opvaskemaskinen. Og så kan du faktisk også skrive navn på den her strømme, der sidder på. Den skal selvfølgelig lige af, hvis den skal i opvaskemaskinen. Jeva har altså de her mega drikkedunke med fra 2020-modellerne. Og de passer faktisk i farverne på de forskellige tasker, så de er faktisk ikke altid ens. Og den store model er altså lidt bredere og lidt højere. Det vil sige, at barnet skal altså lige kunne bære den her. Den har også den her hang indeni. Og så har den et rum. Gymnastikposen sidder her udenpå, har samme funktion som den her. Det der også gør det godt den her, det er, at den har et meget større madkasserum. Så her er der i hvert fald plads til to madkasser i. Jevas modeller er jo selvfølgelig udstyret med reflekser. Og så er de jo selvfølgelig også vandafvisende. Det er alle skoletasker, men Jeva har så den der imprægnering siden i materialet indvendigt. Det vil sige, at vandet kan ikke trækkes ind i tasken. Hvis vi spilder med et eller andet ind i tasken, så er det altså også nemt at gøre den rent bagefter. Til alle Jevas produkter, der er selvfølgelig også et tidssvarende plan, som jeg siger, matcher i designet. Bevis. Der er nogle gode farvehjælder her i, som har den her trekantsform, som er rigtig god. Og så er der både trekantsform med blyanter og neonfarver her også. Der er en ja. Og der er viskelader. Der er viskelader, hvad er det der? Blyantspidser. Og så er der en lynhjulslomme. Så der er altså helt vildt mange forskellige ting i den her. Jeva laver altså også skoletasker til lidt større børn, som ikke lige skal starte i skole, men mangler en ny skoletaske efter 2. klasse. Vi har den her Square-model, som er super god til efter begynderskoletasken, det vil sige fra 2. klasse og efter. Det er et stort madkasserum, stadigvæk så der er plads til to madkasser i. Det er isoleret stadigvæk, ligesom begynderskoletaskerne er. Og så har du også her en plastikpose. Ja. Den har to lynlåslommer, og så har den de her ekstra lommer her også. Den har en sidenetlomme her til en drikkedunk. Og så har den altså de her støttepunkter, vi stadig skal have her i ryggen. Polstret skulderstroppe og brystbænde her. Så har vi de her to modeller. Det der egentlig gør forskellen, det er lidt samme taske. Der er en kybbar musikpose eller fritidstaske her foran. Det vil sige, man får altså lidt en ekstra taske med. Så har den lige lidt mere volumen i den her Supreme udgave i Survivor. Støttepunkter her, polstret skulderremme og brystbænde også. De har to hovedrum, og så har de altså det her fine rum foran til forskellige ting. Den har til smartphone, og så kan du egentlig tage høretelefonerne ud her. Så har de de her elastikker på fronten, så man lige kan tage den der ekstra jakke eller trøje uden på tasken. Den har en god bund, og så har den simpelthen det her vandafvisende materiale også, som gør, at den kan tåle den regn. Den har de her
flapper, der går ned over lynlåsen, så du sikrer, at vandet ikke trænger ind. Den går perfekt til børn, der skal starte i 3. og 4. klasse og op efter. Den har en god volumen, så den kan faktisk holde rigtig mange år efter følgen. Sammen med de her er der også penalhuse til. Her går vi op i sådan en her som åben bokspenalhus, hvor du har en lynlåsdomme heroppe. Så har du lige en skælder her, hvor du kan have nogle bagfører og de ekstra ting, man lige hurtigt skal have fat i. Og herude er der altså bare plads til masser af hjælper. De her penalhuse får jo selvfølgelig matchende print til taskerne også. Tak fordi I så med. I er altså velkommen til at gå ind i vores butikker for ekstra vejledning. Ellers så kan vi fange sig på vores hjemmeside på penalhuse.nu, hvor vi vil være klar til at vejlede.